Ja, så er vi snart klar til at starte. Og det kræver så, hvis I sidder med nogle afmeldinger, at vi rigtig gerne vil have dem op her, så at vi har dommersedlerne så rigtige som overhovedet muligt. Velkommen til Anyways, og så prøver vi lige at se. Kan alle høre, hvad jeg siger? Ja, jer, der står på gulvet, det er også det, der er meningen, der er knald på herinde, ikke også? Så jeg håber, I kommer rigtig godt ind. Vi har desværre lidt udfordringer med DIBS, DIPS, som er den trans... Det, hvor man overfører fra Dankort og andre betalingskort, så den kunne vi godt have undværet denne weekend, som er Danmarks største dansearrangement. Men jeg håber, I er overbærende, og vi finder selvfølgelig en løsning på det. Og jeg er sikker på, at virksomheden DIPS har væsentligt større udfordringer, end vi har her. Så det er jo desværre det, der sker. Velkommen til Anyways.
Så må I godt trække støt og roligt ud af dansegulvet, så vi er klar til at starte lige om lidt. And now, folks, so that you too may learn to hit that jive, let me give you a simple explanation of fundamentals. Er vi der? Rigtig hjertelig velkommen til Danmarks Mesterskaberne 2018 i hiphop. Er vi varme op? Er vi klar? Hit that jive. For sådan et kæmpe arrangement. Det er Danmarks ubestridt største dansarrangement, vi har her. I disco og hiphop. Der skal vi bruge frygtelig mange officials. Skal vi hilse på dagens dommer? Tag godt imod Michaela from Switzerland. Is that yours? Diomir from Bosnia. Tihomir. Emilia from Macedonia. Miranum fra Danmark. Camille Mortensen, ligeledes fra Danmark. Sydhavsøerne, yeah. Dette er team nummer 1. Tag godt imod team nummer 2. Det bliver Stefan from Switzerland. Jasmina from Bosnia. Raquel aus Italien, ja. Anne-Berit. Fra Danmark. Helle Nielsen fra Danmark. Dommerteam nummer 2. Dommerteam nummer 3. Paulina fra Polen. Dominika fra Slovakia. Ililja fra Makedonia. Fra Danmark. Tag godt imod Liv Nielsen fra Herning. Simone Grønhøj ligeledes her fra Danmark. Dommerteam nummer 3. Tag godt imod vores fjerde og sidste dommerteam. Sibinev Junior fra Polen. Alessandra fra Slovakia. Camille from Italy. Alex Christensen fra Danmark. Og Line Leto fra Danmark. Vores beregner i dag på bane 1 har vi Susanne og Jimmy. Hvordan ser de ud der bag? Sådan, kom på dansegulvet. Ligeledes på bane 2, Eva og John. Bane 3, beregnerteam Rie og Mogens. Og sidst, men ikke mindst, Paul og Tommy. Kan I høre ham, jeg er i gang med at prøve at overdøve efterhånden, Anders Thomsen. Bag mig har jeg heldigvis også et par stærke kvinder, Kirsten Dan Jensen og Lena Neben, som sørger for, at præmier og alt det bagom ligeledes er i orden. Nu efterlader jeg snart med fire speaker. Tag rigtig godt imod vores fire speaker for i dag. Bane 1, Mirjam Sørensen.
Bane 2, Malene Meinl. Bane 3, Susanne Nielsen. Og bane 4, Mette Frank. Det er jeres officials team hernede i området for i dag. Og vi vil gerne starte med at have et super foto, fordi vi har vores fotoninja igen i år. Tag rigtig godt imod Carsten Pedersen, som er her der alle vegne, og får nogle fantastiske billeder igennem hele dagen. I vil se ham lige pludselig. Der var du, Carsten. Sådan ser han ud. Så burde vi være klar. Er I klar? Hop og lige ryst benene lidt, så vi er i gang til hiphop. Og det er vi lige om lidt. Rigtig hjertelig velkommen. God fornøjelse. Jamen, så er vi klar til at starte turneringen, og på bane 1, der skal vi starte med at se en præsentation i Minibørn Begynder. Vi skal se nummer 1, 2, 3, 4, 5 og 1201. Kom I frem. På bane 2, der skal vi starte med Børn 1 Begynder, og vi skal se 8 dansere på gulvet til en præsentation. Det er 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 og 1229. Og på bane 3 er det rekruttering, minibørn og børn 1. I må gerne komme ind på gulvet, alle dem, der danser minibørn og børn 1, rekruttering. Det er nummer 35, 36, 38, 40, 41, 43, 45 og 46. Og på bane 4, der skal vi se børn 2 begynder. I er 13 grupper. Vi starter med første pulje på gulvet. Det er 13, 14, 17, 18, 19, 25 og 26. Så for at bruge hele gulvet, også heroppe ved mig. Jeg lover jer, at dommerne skal nok få øje på jer. Så tror jeg, vi er klar på alle baner. Rigtig held og lykke til alle. Værsgo. Tusind tak til jer. På bane 1, der skal vi nu se præsentation i børn 2 rekruttering, og første pulje, det er nummer 20, 30, 47, 48, 49, 50, 51, 52 og 53 til jeres præsentation. På bane 2 bliver det børn 1 talent til en præsentationsdans. Vi skal se fire grupper, 63, 64, 65 og 66 ude på gulvet. Og bane 3, talent børn 2. Kom I bare på gulvet, alle der danser talent børn 2. Og på bane 4, der skal vi se resten af børn 2. Men vi skal se gruppe nummer 27, 28, 29, 31, 33 og 12, 76. Det skulle meget gerne være 6 grupper. Kom I lidt herop af med mig. Der er masser af plads herop. Så er vi klar. Værsgo.
Tak til jer. Så skal vi se anden pulje i børn 2 rekruttering præsentationsrunde, og det er nummer 54 til og med nummer 62, altså resten af danserne i børn 2 rekruttering. På bane 2 skal vi se børn 2 konkurrence, 5 grupper til præsentation. Gruppe nummer 74, 83, 85, 86 og 87. Og bane 3, vi skal se super konkurrence børn 2. Alle 7 grupper må gerne komme på gulvet. Og her på bane 4, der skal vi nu se børn 1 konkurrence, 3 grupper komme ud på gulvet, 80, 81 og 82. Børn 1 konkurrence, der var 1 gruppe, der var 2 grupper, så mangler vi bare den sidste, 80, 81 og 82. Der kommer I. Værsgo. Og tusind tak til jer. På bane 1, der har vi ikke flere præsentationer nu. Og vi venter også på bane 2. Bane 3 har heller ikke flere. Jeg har heller ikke flere. Så vi tror, er klar vi til at jamen, så er vi da bare klar til indledende runder med det samme. Der skal vi have minibørn begynder på gulvet. Nummer 1, 2, 3, 4, 5 og 1201. Kom I frem til jeres indledende runde. På bane 2 starter vi med indledende runde i børn 1 begynder. Vi skal se de første 4 på gulvet. Det er gruppe nummer 6, 7, 8 og 9. Kom I ud på gulvet. Bane 3. Rekruttering, minibørn og børn 1. Første pulje hedder 35, 36, 38 og 40. Og på bane 4, der skal vi så se første pulje i børn 2 begynder. Vi skal se gruppe nummer 13, 14, 17, 18 og 19. 5 grupper. På bane 2 mangler vi gruppe nummer 9. Kom. Det var godt. Værsgo. Tak til jer. På bane 1, der skal vi nu se første pulje i børn 2 rekruttering. Nummer 20, 30, 47, 48, 49 og 50. Kom I frem. På bane 2 fortsætter vi med anden pulje i børn 1 begynder. Det er gruppe med nummer 10, 11, 12 og 1229. Vi er nødt til at tage den sidste omgang her om igen, for I fik lige kottet lidt af jeres musik. I fik ikke fuld musiktid. Så kom lige ud på gulvet igen. Vi starter nede på bane 1. I bliver nødt til at kalde jer ind igen. På bane 1, træk lige ud til siden, så det er jeres tur bagefter. Vi skal have minibørn begynder på gulvet igen. Nummer 1, 2, 3, 4, 5 og 1201. Og på bane 2 må I også godt lige trække ud til siden, og så skal vi se den første pulje. Så jer, der står her, I må godt lige vente. Så hopper I bare ud til siden. Og så første pulje var gruppe nummer 6, 7, 8 og 9. Og på bane 3 skal vi igen se 35, 36, 38 og 40. Kom I bare ind igen. Og her på bane 4, så skulle vi se gruppe 13, 14, 17, 18 og 19. Og I er der bare. Er det fantastisk? Så kører I. Og nu gælder det nemlig.
Og tusind tak til jer. Så skal vi se børn 2 rekruttering første pulje. Nummer 20, 30, 47, 48, 49, 50. Og på bane 2 var det så den anden pulje i børn 1 begynder. 10, 11, 12 og 1229. Bane 3, vi skal se nummer 41, 43, 45 og 46. Op på bane 4 skal vi til anden pulje. Det er 25, 26, 27 og 28. Værsgo. He knows how to make an entrance. He knows how it all goes down. He got all them wild intentions on how to make his way downtown. But I'll be damned if I let him stay. And I'll be damned if I let him go. Oh, I'll be damned if he get away. So I'ma keep you on the low. My heart's been racing, know how to get inside my mind. I'll give you all that honey loving, I'll make you wanna take a bite. But I'll be damned if I let him stay, and I'll be damned if I let him go. Oh, I'll be damned if you get away, so I'ma keep you on the low. Og tak til jer. På bane 1 skal vi se nummer 51, 52, 53, 54, 56 og 57. På bane 2 er vi nået til børn 1 talent, og det er fire grupper, så det er en direkte finale. Gruppe nummer 63, 64, 65 og 66. Og på bane 3 skal vi se talent børn 2 i to puljer. Første pulje er 67, 68, 69, 70, 71 og 72. Vi skal have seks puljer på gulvet. Og her på bane 4, der skal vi se de sidste pulje her i børn 2 begynder. 29, 31, 33 og 12, 76. Fire grupper, og så skulle alle meget gerne have været ind og dans indledning. Runde. I er der. Værsgo. So predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad, you know. So cool, but I can hide my true desire, 'cause I can see the dirty in your eyes. My favorite liar, and I know you so well. Tak til jer. På bane 1, der skal vi nu se sidste pulje i børn 2 rekruttering. Nummer 58, 59, 60, 61 og 62. På bane 2 er vi nået til børn 2 konkurrence. Fem grupper. 74, 83, 85, 86 og 87. Det er en direkte finale. Og bane 3, vi skal have anden pulje i talent børn 2. 73, 75, 76, 77, 78 og 79. Seks grupper på gulvet. Og på bane 4, der skal vi nu se børn 1 konkurrence. Tre grupper kom I ud på gulvet. 80, 81 og 82. Og så ses vi igen først i finalen, for I er alle tre grupper gået direkte
Værsgo til jer. You be saying real nice things when I'm touching you. You be getting real jealous, but when it wasn't you, oh. And every now my iPhone rings, I be telling you, I told you. Og tak til jer. På bane 1, der venter vi så på mellemrunderne starter. På bane 3 har vi super konkurrence børn 2 danserne, som vi gerne vil se her. Vi skal have nummer 91, 92, 93, 94, 96, 98 og 99 på gulvet. Og bane 4 holder lige en pause til mellemrunderne. Ja, tak. Så er vi klar til mellemrunder. Må vi have lov at se jer, der lige var inde og danse i superkonkurrence? Prøv lige at komme ind. Vi skal lige se, tjekke nogle numre på at komme ind og stille jer bare. Alle, der lige var inde og danse i superkonkurrence, børn 2, kom lige tilbage på gulvet. Kan I dreje sådan, vi vender numrene her op til os. Tak. Så tror jeg, vi er klar på nogle mellemrunder. På bane 1, der har vi en mellemrunde i børn 2 rekruttering A-række.
De første fire grupper, vi skal have på gulvet, er nummer 20, 30, 50 og 56. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 57, 58, 61 og 62. På bane 2 har vi en enkelt mellemrunde i børn 1 begynder. Der er 6, der skal danse mellemrunde. I kan komme ud på gulvet med det samme. Gruppe nummer 6, 7, 8, 10, 11 og 1229. Direkte til finalen er gået gruppe med nummer 9 og gruppe med nummer 12. Og på bane 3, minibørn, børn 1, rekruttering. Vi vil gerne se på gulvet nummer 35, 36, 38, 41, 43 og 46. I skal ind og danse en mellemrunde. To grupper er gået direkte til finalen. De skal ikke på gulvet nu. Det er dem, der har nummer 40 og nummer 45. Og på bane 4, der skal vi nu se børn. To begynder. Her I blev inddelt i en mester og en A-række. Vi skal se første pulje i A-rækken. Det er gruppe nummer 17, 18 og 25. I kommer ud på gulvet nu. Næste gruppe, som holder sig klar her bagefter, det er gruppe nummer 27, 28 og 33. Jeg tror, vi er klar til vores mellemrunde. Værsgo. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. Og tusind tak til jer. På bane 1, der skal vi så have anden pulje i børn 2 rekruttering A-række mellemrunde 57, 58, 61 og 62. På bane 2 venter vi på nogle finaler. På bane 3 har vi talent børn 2 mellemrunde, hvor der er 10 dansere, eller 10 grupper, der skal ind og danse. Og de første fem, det er nummer 67, 68, 69, 70 og 72. I må godt komme på gulvet nu. 67, 68, 69, 70 og 72. Dem, der holder sig klar til at danse anden pulje, det bliver nummer 73, 75, 76, 78 og 79. Og direkte i finalen har vi nummer 71 og 77. Og på bane 4, der skal vi så se den sidste gruppe i A-rækken. Børn 2 begynder 27, 28 og 33. Kom I ud på gulvet. Og I må altså meget gerne bruge gulvet heroppe. Vi har faret det til jer heroppe også. Så ryk jer bare godt tilbage. Værsgo. Te juro que sonreí.
Og tak til jer. Så skal vi se mellemrunden i børn 2 rekrutteringen mesterrække. Første pulje er nummer 47, 48, 49, 51 og 52. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 53, 54, 59 og 60. Bane 3. Vi skal se anden pulje nummer 73, 75, 76, 78 og 79. Og her på bane 4, der skal vi nu til mesterrækken i børn 2 begynder. Første pulje, gruppe nummer 13, 14, 19 og 26. Værsgo til jer. ...92, 93, 94, 96, 98 og 99. Og I skal lige bruge lidt mere gulv. Før dansede I så tæt, der var masser af gulv heroppe ved mig. Ryk længere heroppe af. Dommerne kommer herop også. De kan ikke se jer, når I danser så tæt. Og her på bane 4, der skal vi til den sidste pulje i mesterrækken. Børn 2 begynder. Gruppe nummer 29, 31 og 12, 76. Og det er også vores sidste mellemrunde her på bane 4. Værsgo. Musikken kommer nu. Den var lige røget ud, men den skulle være der igen nu. Og tak til jer. På bane 1, der har vi ikke...
Mens vi venter på finalerne, så kan vi fortælle lidt om vores nye DDD-TV-side, hvor I kan se det hele live. Vi er live på nu, ligesom op på storskærmen heroppe. Om et par uger vi vil være live til DM International, og vi vil også være live til DM Formationer i Horsens. Så I kan godt skrive hjem, at I kan se det hele derhjemme på computeren. Så er vi klar til nogle finaler, og vi starter på bane 1 med Minibørn begynder med strække. Vi skal have 6 grupper i finalen. Det er nummer 1, 2, 3, 4, 5 og 1201. På bane 2 skal vi se finalen i Børn 1 begynder. 4 grupper. Gruppe nummer 9, 11, 12 og 1229. På bane 3 er det rekruttering Minibørn Børn 1. Finalen skal danses af nummer 35, 36, 40, 43 og 45. 5 grupper. Op på bane 4, der skal vi se finalen i Børn 2 begynder. Her var inddelen mesteren A. Vi starter med A-rej i finalen. Vi skal se gruppe nummer 17, 18 og 33. Og I kommer ud til bravende bifald, for det er jo finalerne her til Danmarks Mesterskabet. Brug hele gulvet, også heroppe. Ryk længere tilbage. Dommerne kan meget bedre se jer, når I har godt luft omkring jer. Er I klar, publikum? Det er finaler. Så kører vi. Værsgo. To know all the pain, all we did to explore, all the things that we said, things that we did for us to be more than a flame. Nowadays they're too busy being someone they can never be, but we're here for the night, young, wild and free. Come fly away with me, hold tight, don't ever let me go, come closer, take my hand and never let me go. Tak til jer. Så skal vi se finalen i Børn 2 rekruttering A-række. Nummer 20, nummer 50, 61 og 62. På bane 2 er det finalen i Børn 1 talent. Gruppe nummer 63, 64, 65 og 66. Finale i talent Børn 2. Nummer 68, 69, 71, 76. 77, 78 og 79. Der er 7 grupper, I skal bruge algulvet. Fordel jer rigtig godt på algulvet. Ryk længere herop, så dommerne har en chance for at se jer. Og på bane 4, der skal vi så til finalen i mesterrækken. Børn 2 begynder. Her har vi 5 grupper. Vi skal se gruppe nummer 14, 19, 26, 29 og 31.
Sådan, så er vi der. Værsgo. Og tusind tak til jer. Så skal vi i gang med den sidste finale på bane 1. Det er børn 2 rekruttering mesterrække. 6 grupper. Nummer 47, 48, 51, 52, 53 og 59. På bane 2 skal vi se finalen i børn 2 konkurrence. 5 grupper. 74, 83, 85, 86 og 87. Dem, der lige har været inde og danse her på bane 4, kom lige ind igen, fordi vi mangler lige at notere nogle af jer. Så det var dem, der lige har været inde. 14, 19, 26, 29 og 31. Kom lige ind og stå. I skal ikke danse, I skal bare lige ind og stå. Og superkonkurrence børn 2 finale i mesterrækken her er 94, 96, 98 og 99. 4 grupper. Ja. Tak skal I have. I må gerne rykke ud igen. Så skal vi se finalen i børn 1 konkurrence. Her havde vi 3 grupper. Kom ud på gulvet. Det er gruppe nummer 80, 81 og 82. Så er vi klar, og det er de sidste finaler her. Så skulle vi ikke give dem en rigtig stor hånd her til sidst. Det er grupperne. Du, børn, Danmarksmesterne. Værsgo. Tak for en masse god dans. Så skal beregner lige indtaste de sidste tal, og så er vi klar til nogle præmier.
Så er vi klar med nogle præmier. Og hvis man kommer ind på gulvledersiden, så er det bag ved flagene og bag ved planterne og stolene der. Så der er plads til, at folk kan komme op og tage billeder. Og husk, hvis man er ude på gulvet, så sætter man sig ned, så dem ved bordene også kan se. Vi skal kåre Danmarksmestrene i minibørn begynder. Og vinder af guldet bliver gruppe nummer 5 fra Brøndby Øster. Sølvet og andenpladsen går til nummer 1 fra Aalborg. Bronze til nummer 2 fra Greve. Fjerdepladsen til nummer 4 fra Gilleleje. Femtepladsen til 1201 fra Nibe. Og sjettepladsen til nummer 3 fra Gilleleje. Og værsgo. Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, så må I gerne hoppe ned igen. Så er det resultatet i børn 2 rekruttering A-række. Førstepladsen bliver vundet af gruppe med nummer 50 fra Hillerød. Andenpladsen til nummer 61 fra Hillerød. Tredjepladsen til nummer 62 fra Haslev. Og fjerdepladsen til nummer 20 fra Aarhus. Og værsgo. Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, så må I gerne hoppe ned igen. Så skal vi kåre Danmarksmesterne i børn 2 rekrutteringen mesterrække her. Og Danmarksmester bliver nummer 52 fra Solrød. Andenpladsen til nummer 53 fra Slagelse. Tredjepladsen til nummer 59 fra Ballerup. Fjerdepladsen til nummer 48 fra Nykøbing Falster. Femtepladsen til nummer 51 fra Solrød. Og sjettepladsen til nummer 47 fra København. Og husk, vi lige venter med at tage billeder, indtil der er blevet givet præmier. Værsgo.
Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, og så er det resultaterne fra bane 2. Og på bane 2, der starter vi med resultatet i børn 1 begynder. Vi skal lige have ryddet gulvet, og alle dem, der står herude, skal sætte sig ned på gulvet. Tak. Danmarks mestre i dag. Gruppe med nummer 9 fra Ballerup. Sølvmedalje til nummer 12 fra Brøndby Øster. Bronze til nummer 11 fra Søborg. Og fjerdepladsen til 1229 fra Ringsted. Og så må der tages billeder. Stort tillykke til jer. Så fortsætter vi med resultatet i børn 1 talent. Danmarks mestre i dag. Gruppe med nummer 66 fra Søborg. Sølvmedaljer til nummer 63 fra Slagelse. Bronze til nummer 64 fra Søborg. Og fjerdepladsen til 65 fra Odder. Så er I klar til nogle billeder? Stort tillykke til jer. Så har vi et sidste resultat her på bane 2, og det er børn 2 konkurrence. Danmarks mestre i dag. Gruppe med nummer 83 fra København. Sølvmedaljer til 87 fra Søborg. Bronze til nummer 74 fra Brøndby Øster. Fjerdepladsen til nummer 85 fra Aalborg. Og femtepladsen til 86 fra Nykøbing. Så må I godt smile til fotograferne. Og stort tillykke til jer. Så er vi klar til resultater fra bane 3. Og på bane 3 havde vi rekruttering minibørn. Så vi siger
Danmarksmester i denne række, det blev nummer 35 fra Brøndby Øster. Og vi vil gerne have taget billeder af de unge mennesker. Tillykke til jer. Så havde vi rekruttering børn 1. Danmarksmester i denne række, det blev nummer 45 fra Albertslund. Sølvmedaljer går til nummer 40 fra Sakskøbing. Bronzemedaljerne til nummer 36 fra Nykøbing Falster. Og en fjerde plads til nummer 43 fra Herlev. Ja, I må gerne komme ind og tage billeder. Tillykke til jer. Talentbørn 2. Danmarksmester i denne række. Det er nummer 71 fra Slagelse. Sølvmedalje til nummer 77 fra Aalborg. Bronze til nummer 76 fra Søborg. En fjerde plads til nummer 78 fra Slagelse. Femte plads til 79 fra Hillerød. Sjette pladsen går til nummer 68 fra Slagelse. Og syvende pladsen går til nummer 69 fra Skovby. Og nu skal I huske, når vi er færdige med at dele medaljerne ud, så skal alle dem, der bliver Danmarksmester, jo have lov at danse en æresrunde, så I skal jo ikke gå for langt væk, hvis man har vundet guldet. Så må I gerne komme ind og tage billeder. Tillykke til jer. Sidste række, vi havde på bane 3, det var superkonkurrence børn 2. Og Danmarksmester i denne kategori, det blev nummer 96 fra Odder. Sølvmedalje til nummer 98. Fra Brøndby Øster. Bronze går til nummer 99 fra Åbenrå. Og fjerdepladsen til nummer 94 fra Slagelse. Og I må gerne komme ind og tage billeder.
Ja, stort tillykke til jer, piger. Tak skal I have. Så har jeg nogle rigtig gode resultater over for bane 4A. Vi starter med børn 2 begynder. Her var I inddelt i en mester og en A-række. Vi starter med A-rækken. Vinder her, det bliver gruppe nummer 17 fra Slagelse. Anden pladsen går til gruppe nummer 18 fra Slagelse. Og tredje pladsen går til gruppe nummer 33 fra Frederiksberg. Så må I gerne komme frem. Hvad så, piger? Har I fundet jeres flotte søndagssmil frem? Det har I, kan jeg se. Altså nu, når I smiler op til øjnene, kunne I så ikke også smile op til ørerne? Ja, stort tillykke til jer. Tak skal I have. Så skal vi kåre Danmarksmesteren. For vi skal se børn 2 begynder mesterrække, og hermed Danmarksmester, det går til gruppe nummer 29 fra Ballerup. Anden pladsen går til gruppe nummer 19 fra Gilleleje. Tredje pladsen går til gruppe nummer 14 fra Køge. Fjerde pladsen til gruppe nummer 31 fra Åbenrå. Og femte pladsen går til gruppe nummer 26 fra Tostrup. Så må I gerne komme frem. Nå, drengen. Hvor glade er I lige fra skala fra 1 til 10? Mellem alle de piger der. Er de generede? Nej. De ser seje ud deroppe, synes jeg. Stort tillykke til jer. Tak skal I have. Og I husker lige at holde jer klar, fordi I skal jo danse en æresrunde. Og det skal jo alle de nykårede Danmarksmester. Så skal vi til den sidste premiering her overfor bane 4A. Det er børn 1 konkurrence. Og her med Danmarksmesterskabet, det går til gruppe nummer 81 fra Aalborg. Og så skal vi have udløst spændingen, hvem der bliver nummer 2. Ved I hvad? Det gør I begge grupper. For andenpladsen går til gruppe nummer 80 fra Åbenrå, og når gruppe nummer 82 fra Viborg. Så I deler simpelthen andenpladsen. Det fortæller jo noget om, hvor tætte I har været, og hvor lige dygtige I har været. Sådan, så må I gerne træde. Nej, I skal lige blive stående, piger. Piger, bliv lige stående. Jeg tror rigtig gerne, der er nogen, der vil have taget nogle billeder af jer. Ja, stort tillykke til jer. Så skal I lige aflevere medaljen for en kort øjeblik, fordi I skal jo lige danse en æresrunde. Så alle Danmarksmesterne kommer ud på gulvet. Husk lige at tage jeres flasker med ud fra gulvet, dem I har haft med herinde. Så vi kan få det ryddet. Der mangler lige nogle flasker her, der... De kommer der, det lyder godt. Og alle Danmarksmesterne,
de nykårede Danmarksmester i børn du 2018. Værsgo til jer. Skal vi ikke lige give dem en stor hånd? Det er de nye kåre Danmarksmester her 2018. Don't you worry, darling. Ja, stort tillykke til jer og selvfølgelig alle jer andre også. Vi holder en kort pause, og det gør vi indtil klokken den er 11, hvor vi går i gang med alle soloerne. Har I ændringer eller afmeldinger? Skynd jer at komme op til beregnerne, fordi så vi kan komme i gang til tiden. Vi starter altså som sagt klokken 11. Og for hver danseskole vil jeg godt lige have en repræsentant her på min venstre side, skal vi sige kl. 45 på halvuret, så en kvart i til en kort information. Så hvis I lige kommer op på min venstre side heroppe bag ved bordene, så har vi lige en kort information. Tak skal I have. In the club with the lights off, could you act as fuck? Come and show me that you're with it.